derovre? Her skal jeg have lidt af din morgenmad. Nu skal vi have noget morgenmad, og så kan vi sidde og slappe lidt af, for vi har slet ikke travlt. Men jeg skal jo i skole, mor. Ja, men jeg skal nok køre dig. Men far, han er jo taget afsted, det ved du jo godt. Ja, det ved jeg. Ja, han kan have noget akut på hospitalet, men du ved, han kommer tidligt hjem i aften, så I kan hygge og spille lidt kort. Ja, jeg glæder mig også til det. Ja. Men nu kan vi sidde og se lidt fjernsyn, og så kører jeg dig i skole, ikke også? Hvordan var det i morgen? Min morgen var altid, at mor og far, de har altid travlt. De har aldrig tid til at sætte sig ned og snakke. Jeg spiste min morgenmad helt selv. Og skulle selv klare det, og ja. Morgen, jeg håber du får morgenmad, og det er helt fuldt. Men du skal lige høre, jeg har et møde her senere i dag, og jeg har faktisk meget travlt, jeg kommer meget sent hjem. Jeg skal lige, jeg tager lige der. 2 minutter. Hallo? Ja? Nej, jeg sagde 2 minutter, nej. Jeg har startet, jeg sagde 2 minutter, nej, jeg sagde 5, nej. Prøv at det skal være rød, nej, det kan ikke passe rundt, nej. Prøv at du simpelthen, vi tager den med for mig, vi ses, hej. Hvordan ser en morgen ud ved dig, dengang du gik i folkeskole? Jamen, det gjorde sådan, at vi spiste morgenmad sammen. Mine forældre og jeg. Og så tog jeg i skole bagefter. Godmorgen. Godmorgen, skat. Har du sovet godt, skatter? Ja, det har jeg. Det var godt. Hvad med dig, skat? Ja, det har jeg begge. Hvad med dig? Jeg var simpelthen sovet vidunderligt, altså. Hvor dejligt. Ja. Hvad skal du i skolen i dag, skat? Men vi skal vores matematikprøve tilbage. Nå, det er spændende, hva'? Det bliver rigtig spændende. Nå, men det er klokken, den er ved at være mange. Jeg skal jo til ud og fange nogle banditter. Ja, det skal du, skat. Hej. Kan I have det godt? Jo, tak lige meget. Ha' en god dag, far. Ja, hej. Hej. Pas på dig selv, skat. I lige måde. Tror du, det er gået godt med din matematikprøve? Jeg håber, ja. Og så længe du har gjort dit bedste, skat, så er der ikke noget. Hvordan var en typisk morgen hjemme med dig? Jamen, min typisk morgen, det var, at jeg stod op, og så lagde jeg make op på, og jamen, så så jeg min mor, og så tog jeg lidt morgenmad, og så gik jeg ud af døren. Hvad satan? Kan du komme i skole lige nu? Fuck dig! Hvornår startede det hele, Sofie? Jamen, det startede med en dag i skolen, for at vi skulle have vores prøver tilbage, og jeg synes, det var det, jeg sad og grinede med Rebecca, og jeg synes, det var lidt sjovt, hun havde fået 4, men det viste sig så, at jeg kun havde fået, fået 0,2. Og Tanja, du skal ikke for godt i gang, fordi du har fået 0,2. Værsgo. Susanne, du har fået 7. Tillykke med den. Og Camilla, du har fået 10. Hej, Tillykke. Hvad skete der så? Jamen, vi valgte, at det var da sjovt at skrive noget. Vi skrev sedler, og så lavede vi en film, vi så noget film af en, og det synes jeg var mega skægt. Smed den på Facebook, for det var der alle sammen, og der kom nogle rigtig sjove kommentarer til. Jeg glæder mig til at se, hvad de andre siger. Hvad laver I? Vi sætter en video op. Jamen, det er bare for sjov. Ja, det er bare for sjov. Men kom og kig.
Hvornår tror du, det startede, det her? Jamen, jeg er ikke sikker på, hvornår det startede, men jeg begyndte jeg så det da de begyndte at lægge film på Facebook af mig. Hvad fanden har I gang i? Og så er hun døde! Den tudeko, mand. Tudefjæs. Men hvis hun siger det til en voksen, ikke? Ja. Så er man nødt til at smadre den. Ja. Gul og blå. Hun skal fandme ikke kunne høre fra den. Nej. Det var ikke. Kort tid efter filmen, der begyndte de at sende nogle sms'er til mig om, at jeg var bare en klam lille. Hvad gjorde det ved dig? Det gjorde mig rigtig, rigtig ked af det. Efter gymnastik at tage mit tøj og kaste det rundt over hele skolen udenfor. Hans tøj. Tag sko. Hvad er der sket? Armen og taget mit tøj. Ej, hvor træls. Jeg tror, det ligger over hele skolen. Du har ikke hjælpe mig at finde det? Jo. Jeg prøvede at gå til en lærer, men Så, ja. Det er fordi, de driller mig, og de lægger film på Facebook og alt muligt. Og kalder mig en luder. Og så siger bare, at jeg er mega glad. Og jeg gør noget ved det. Jamen, ved du hvad, det snakker vi om i morgen. Det er ikke lige tid til lige nu, altså. Slap nu af. Det går nok. Mark, han var en ældre fyr fra en anden klasse. Jeg synes, han var rigtig dejlig. Jeg har set lidt på ham, og så ser jeg også, at Ursula, at hun står og nærmest flytter med ham, at det skal hun bare ikke. Det skal bare ikke stå regn på mig. Det gjorde han, dengang vi overfaldt hende. Så det var en forfærdelig dag, altså. Stakkels pige, altså. Men det var Sofies idé, altså. Og jeg røg bare lidt med i købet, fordi at hvis jeg nu ikke gjorde, hvad Sofie hun sagde, så er det nok mig, der stod på tur næste gang. Sådan følte jeg det i hvert fald. Hun skal bare væk. Der er ikke noget til at stå i vejen for mig, så det startede, det var bare for sjov, ikke? Altså. Nej, jeg får luder. Det er fede luder. Det er jeg får okay til en skole. Krabben har taget før. Ja, det er klappe sol. Det er fucking ned, mand. Det er fucking kartoffeltysker. Den fede rubedeskede. Hun er så fucking klar, hun er. Hun skal fucking bare dø. Hun skal dø. Næste gang jeg ser hende. Jeg flærer overhovedet af hende. Hun skal bare... hun får bare sådan kød. Jeg smadrer. Jamen, jeg gjorde ingenting for at hjælpe Ursula. Fordi at Hey, jeg blev selv hjælp til mig. hovedet. Hvis du hjælper, så dør du. Jeg smadrer din fejl familie. Hvor er du nu i dag, Ursula? jamen, sidste måned kom jeg ud af psykiatrisk afdeling efter flere års behandling. Jeg kan ikke fungere i normal hverdag den dag i dag. Her 10 år efter, der går jeg stadigvæk og tænker meget over det, og jeg er rigtig, rigtig ked af det, og jeg har lyst til at sige undskyld til Ursula rigtig mange gange. Man skal ikke mobbe, og man skal i hvert fald ikke gøre det på den grove måde, som vi gjorde det på. Jamen, jeg er ved at læse til pædagogisk assistent,
og er næsten færdiguddannet. Og så håber jeg at komme ud og arbejde med nogle børn eller unge, og lære dem, at det ikke er godt at mobbe andre. At det kan give nogle konsekvenser og give nogle ar på sjælen. Jamen, jeg gør jo alt for at komme med i reality-programmer og synge og danse. Og, jamen, jeg synes, jeg har det rigtig godt, fordi jeg er der kommet fremad, og jeg har været med i forskellige shows, og jeg har det rigtig godt med mig selv. Og